Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg sidder her i bilen i dag sammen med Christian. Rigtigt. A.K.A. Holmer. Du har allerede med en gang til et LAN party, hvor jeg også lavede en video. Det var mega hyggeligt, og der kommer vi igen. Det gør vi i hvert fald, altså det skal I i hvert fald se frem til. Vi sidder her i dag, fordi vi skal lave endnu et afsnit i min serie, hvor jeg bruger 1.000 kroner i drive-in. Ja, og i dag der er vi jo mega kagehumør. Lige præcis, så det er altså intet mindre end lavkagehuset, som mange af jer også har efterspurgt. Det her det bliver også det sidste afsnit i serien, fordi så kan jeg altså ikke komme på flere steder, hvor vi synes det er sjovt at gøre. Altså... Nej, og vi slutter serien af på den perfekte måde ved at tage kage her nu, altså det er desserten, så det skal bare blive godt nu. Lige en hurtig ting, inden vi starter alt for godt ud, det er sådan, at den 2. og 3. oktober, der holder First Grade et meet and greet og lagersalg i Kolding. Og der kommer jeg og en masse andre fantastiske YouTubere til at sælge merch og snakke med jer. Og ja, jeg håber i hvert fald at se en masse af jer. Der er altså et link i beskrivelsen, som I kan hoppe ind på og købe en billet. Og jeg laver også en vlog derfra. Jeg skal afsted sammen med Hannibal Vlogs. Ham kender I godt, så det bliver en kæmpe fornøjelse. Hvad håber vi på at få på lavkagehuset? Altså en masse kage og sjove ting. Altså nu ved jeg ikke lige, hvad de har derinde, sådan, for jeg har faktisk ikke været der før, men det bliver spændende at se. Vi skal i hvert fald over at brænde den her af på lavkagehuset. Og det er altså ikke sponsoreret eller noget. Det er altså min egen penge, jeg bruger på det her. Så jeg gør det altså for jer. Så hvis I ikke allerede har subscribet til kanalen, trykket på klokken og smidt et like på videoen, så gør det, fordi det hjælper i hvert fald mig rigtig meget. Lad os komme afsted. Vi skal lige køre et par minutter, og så er vi altså ankommet ved det helt gode sted. Og jeg er altså mega spændt på at se, hvad vi får af kage. Og om vi overhovedet får kage, det gør vi for brød. Jeg ved det ikke. Jeg glæder mig mega meget. Altså. Især fordi, at det er alligevel nogle penge at bruge på kage og sådan noget. Det er det i hvert fald. Jeg har ikke brugt så mange penge på kage i en omgang før. Men jeg har brugt så mange penge på kage. Det har godt blivet ved at være lidt over. Ja, det tror jeg også. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at der kommer ikke til at forekomme madspil i den her video. Det mad, vi ikke får spist i dag, giver vi væk til vores venner og familie. Jamen altså, de har bare ikke afvist os. Vi skal have mad for 1.000 kroner. Vi sætter kursen mod drive-in, og vi kan se den der. Let's go. Og hvor kører man hen? Er der et vindue af en art? Nej, her kan man se, hvad man kan få. Ja. Okay, priserne er ikke helt billige. Vi kan se, der er i hvert fald noget frokost, kager, kaffe, morgenmad. Jamen, der er alt muligt her jo. Spørgsmålet er, om vi får en lavkage. Bestil her. Vi er nået frem til der, hvor vi bestiller, så lad os lige prøve at se, om der er nogen hjemme. Der går lidt øjeblik, siger de. Her, det bliver spændende. Hej, du snakker Madsen, kan jeg hjælpe med? Hej, det er sådan så, at jeg har 1.000 kroner, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at bruge herinde på lavkagehuset. Ja, tænker du på pointe? Ikke pointe, nej, det er 1.000 danske kroner. Ja, altså vil du bestille, eller vil du købe noget nu? Jeg vil gerne købe noget nu. Hvad skal det være? Det er 100% op til dig, hvad jeg skal have at spise i dag. Ja, okay. Jamen, så kører du bare frem. Er det i orden? Så nu er der lige blevet bestilt for 1.000 kroner. Jamen, det er sindssygt, altså. Okay. Er det vinduet her? Prøv at se, hvor lavt det er. Hvad sker der? Hej. Hej. Det er sådan, at vi laver en YouTube-video. Er det okay, vi filmer? Ja, det er fint nok. Ja. Det er fint, det er så godt. Så skal I finde ud af, hvad I skal have, så vi skal lige trykke en masse ting. Det er helt i orden. Altså, vi prøver at ramme præcis 1.000. Jeg ved, hvad vi har. Værsgo. Tak for det. Så er det altså nu. Nu må vi se, hvad vi får. Ja, det er altså spændende. De har noget, de skal igennem nu for at finde til 1.000. Det er det i hvert fald. Det er det, vi altid snakker om. Kan det lade sig gøre? Godt, jeg lukker vinduet, jeg vil ikke høre. Jeg kunne lige høre, at de var ved at pakke nogle ting. Der er en af dem, hun står og skriver det ind på en skærm, og den anden er ved at finde tingene, så det bliver spændende at se, hvad vi får her. Jeg kan se, der ligger en pose lige her. Det kan være, det er vores. Who knows? Altså personen bag ved os, han har ikke vist der ret meget. Jo, han kunne høre, at jeg bestilte for 1.000, så han, nej, det skal jeg ikke være en del af det der. Okay, det er sådan, at der er et udleveringsvindue herover, og der har vi fået besked på at køre hen nu. Altså, jeg har aldrig prøvet, hvor de var så lavt nede. Kommer det lige lidt her? Hold nu op. Ja. Det er de første poser her. Hvad er det her? Og der er mere der. Mange tak. Det stopper aldrig det her. Mange tak. Var det det hele? Ja. Vi får lige en kvittering med, fordi så kan vi bagefter se, om de har ramt præcis 1.000, og hvad de forskellige ting har kostet. Fordi det har vi ingen idé om. Ha' en god dag. Tak, og lige måde. Nu kører vi bare over og finder et sted at spise. Så har vi altså det hele her. Vi har kasser og poser. Altså, der er lidt af hvert. Lad os få dem ud af bilen og så unbox dem. Og det fede ved det, det er, at man ikke kan gætte, hvad det er. Altså, på McDonald's, der kan man godt se, okay, det er det. Der står jo tingene på. Her der ved vi ingenting. Vi har valgt at dele det op i to omgange, så jeg tager den første, det er det her. Og så tager Holmer altså resten. Det her, det er jeg spændt på at finde ud af, hvad det er. Jeg tror, det er noget, der minder om en kanelstang. Gælder jeg lige rigtigt der? Vi har fået et stykke kanelstang. Og det er altså en af mine helt store favoritkager. Jeg elsker sådan noget. Det er jeg i hvert fald klar til at spise. Der er altså både kagecreme og kanel. Den er bare snasket. Lad os prøve. Det er min favorit der. Det er sådan her, jeg synes kanelgifler de skulle smage. Minder lidt om det, bare bedre. Anden ting. Hvad indeholder den? Okay, det havde jeg ikke forventet. Det er romkugler.
De ser altså også gode. Sådan en skal vi have hver. Det er i hvert fald en ting, jeg glæder mig til at smage. Skal jeg? Jamen, jeg tror... Nej! Nej, denne æske. What? En jordbærtærte. En jordbærtærte. Jamen, så har vi også sådan en. Men så fik vi da en kage, der minder om noget. En til? Nej! Så er der i hvert fald jordbærtærte. Der er en til hver. Sådan stor. Er det en lavkage? Hvad gemmer sig herinde? Oh, der er altså flødeboller til den store guldmedalje. Vi snakker kokos, vi snakker chokolade, noget nødder, tror jeg. Og noget hvid chokolade med noget krømmelandart. Og min sidste ting, det er posen. Hvad har vi i den? Det er rundstykker. Lad os se. Nej, hvor lækker. Det er pizzaer. Nej, dem har vi fået 4 af. Jeg vil ikke røre dem for meget, men vi har i hvert fald fået 4 jeg pizzaer. Jeg tror, det var dem, jeg hørte hende sige, at de ja, skulle tage 4 af. Ja, jeg hørte et eller andet om pepperoni focaccia. Det må det næsten være, jo. Det kan vi i hvert fald godt bruge også nogle af de andre dage. Altså, dem kan man jo spise hver dag. Nu er det min tur, så jeg vil prøve at åbne nogle af mine ting. Jeg tænker, ligesom Jesper, han startede med stangen her. Så det er også det, jeg har tænkt mig at gøre. Og der er der også tape på, så det er lige med at få det af. Er vi klar? Ja, ja. Jeg tænkte, det nok. En til er det samme. Den ser lidt mere snask ud herpå. Er det her mundt det samme? Det vil tiden vise. Nu åbner Holmer. Ej. Ja, en flot åbning. Altså, nej. Nej, det er henbærsnitter. Og jeg elsker henbærsnitter, så det er bare perfekt. Det er ikke lige mig, så det er dem får du. Det er sådan en her, der ligger nogle kalorier i. Ja. Det er ikke det, vi tænker på i dag. Jeg tænker, jeg tager den sidste boks her. Hvorfor er det typisk? Hvorfor kommer togene altid, når det er sådan, når man står og venter på dem, så er de forsinket. Ja. Og når man ikke vil have dem, så kommer de lige bag en. Jeg håber på, at det er kanelsnegle. Hvis det nu er en jordbærtærte mere. Ej, det håber jeg godt nok. For bare at have fået pengene tilbage. Nej, det, nej. Hvad? Ja, du har ret, fordi den er firkantet. Det her det er altså nogle af mine favoritter. Det er 100% sikkert. Dem vil jeg gerne have med hjem. Nå, sidste pose. Skal kameraet have lov at se først? Okay guys, I ser det. Jeg ved ikke, hvad det er. Du klar? Ja. 3, 2, 1. Nej, det er nogle kæmpe cookies. Wow. De er jo næsten på størrelse med mit hoved. Hold da op. Dem er der også en lidt høj forventning til nu, ja. Gør, fordi altså, de er sikkert også dyre, når det er for sådan et sted. Skal vi prøve? Den er faktisk rigtig god, og det er god chokolade, der er med i. Ja, og jeg kan godt lide, at de har givet mange forskellige ting. Altså, ja, vi blev overrasket hele tiden. Det må man sige. Vi har en lang kvittering. Og det er faktisk 1001 kroner. Vi har fået en gratis krone. I kan se der. Det er faktisk utroligt nok, de har fået til at ramme. Det er jo ikke ligesom på McDonald's, hvor de har dip og sådan noget. Nej. Her, der, er det jo bare... der giver de jo ikke med eller putter ekstra i. Det er jo det, de jeg mener. Putte den ekstra jordbær på jordbærtærten. Jeg ser et klip til jer. Jeg tager den op på kantstenen. Ja. Ja tak. Men hvad synes vi egentlig om det her alt i alt? Min personlige mening, så synes jeg faktisk det var godt. Det har selvfølgelig været dyrt og sådan noget. Jeg er glad for, ja. At jeg ikke har betalt. Mange ting jeg var vi positivt overrasket over. Denne æske, som indeholder kanelsnegle. Vil vi lige prøve at skære sådan en over og smage den? Jamen skal vi prøve? Ja. Den ser solid ud da. Ædermame god. Er du sindssyg? Det der jeg gør, det var en kæmpe succes. Ja det var. Jeg kan godt forstå, at du har set frem til. Men der var altså også et par ting, der ikke lige var os. Skal vi starte med noget focaccia? Det tænker jeg. Den virker den ikke lidt tør? Jo, men lad os lige prøve at smage. Ja, vi prøver lige at smage. Altså, det er ikke den bedste. Mm. Man har forventet lidt mere, ikke? Ja, især fordi jeg tror, prisen på den er dyr. Jeg tror, den koster det. Men altså, hvad regner man med? De bestemmer jo alt. De kunne også godt have givet os nogle drikkevarer. Ja, man sidder lidt tørstig nu, ja. Fordi det var lidt tørt. Så det fik vi ikke noget af. Som sagt, så var jeg også bange for kun at få rundstykker. Ja, og det gjorde vi jo ikke. Nej, vi præcis. Ikke eneste, vi fik kun det. Kage, så det var super fedt. Det har været sjovt, og ja. Jeg er glad for, at jeg måtte være med. Jamen, selvfølgelig. Det var altså det sidste afsnit i den her serie, hvor jeg bruger 1.000 kroner. Jeg håber virkelig, at I har nydt at se med. Men det betyder altså også, at der kommer mange flere videoer i fremtiden. Altså mig og Hannibal laver en video her til lagersal, og det bliver så godt. Altså over ved First Grade, som jeg sagde i starten. Der er altså også link i beskrivelsen, hvis man ikke har købt sin billet. Så gå lige ind og gør det på firstgrade.dk. Så jeg håber rigtig meget, at vi ses. Det er den 2. til 3. oktober. Men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide den her video. Hvis I kunne, må I bare gerne smide et like på den. Og hvis I gerne vil op på skærmen, så smid en kommentar lige her. Så skal I selvfølgelig bare abonnere og trykke på klokken, så der er mulighed for det. Ellers så tager vi bare herfra, så tusind tak for at du så med. Vi ses den anden gang på YouTube. Hej hej.